Jobcenter Horsens, en attraktiv samarbejdspartner for erhvervslivet. Jeg hedder Kirsten, og jeg arbejder i Jobcenter Horsens i den afdeling, der hedder virksomhedsservice. Og det, jeg skal fortælle lidt om nu, det er vores virksomhedscentre, som er et tæt samarbejde med nogle virksomheder her i Horsens, som har valgt at stille deres virksomhed til rådighed i forhold til mennesker, som har problemer udover, at de ikke har noget job. Det, vi kan tilbyde vores virksomhedscentre, det er, at de har en kontaktperson i virksomhedsservice. Det vil sige, at vi varetager alt i forhold til den her del med, at vi matcher en borger med en virksomhed i forhold til et praktikophold i den pågældende virksomhed. Desuden så er der også mulighed for en mentorordning, når man er virksomhedscenter. Og vi yder selvfølgelig en service til de virksomheder, som ønsker det her med, at de kan komme, at de kan henvende sig og sige, at vi kunne godt have lyst til at være virksomhedscenter. Og så starter vi en dialog omkring den målgruppe, det handler om, og hvad det kræver at være virksomhedscenter, og hvad vi kan tilbyde i forhold til at være virksomhedscenter i Jobcenter Horsens. Vi har rigtig mange succeshistorier i forhold til vores virksomhedscenter. Altså, vi har rigtig mange, som kommer videre bagefter, enten i en uddannelse, eller i et job, eller i et løntilskud for eksempel. Jobcenter Horsens, en attraktiv samarbejdspartner for erhvervslivet.